flaskeforsøg. Vi tog en flaske vand, så tog vi temperaturen på det. Bagefter så tog vi låg på igen og lod den falde fra 1 meters højde ned på jorden. Vi lod den falde 5 gange, og så målte vi temperaturen på vandet igen. Ud fra de data, som vi har stående på skærmen, så kan vi se, at den stiger cirka med 0,3, og med et gennemsnit på 0,3 grader per 5 gange den rammer jorden. Vi kastede 100 gange. Vi kan så også se, at der bliver tilføjet cirka 0,95 kJ hver gang den rammer jorden. Og det er jo det der med, at vi har potentiel energi, når den er på bordet. Så lader vi den falde, så bliver det til kinetisk energi, og når den så rammer jorden, så bliver det til varmeenergi. Og vi konkluderer så dermed også, at den skal, at vi skal lade den falde for 1 meters højde cirka 3 gange, før vandet den stiger 1 grad. Fejlkilder. Vi har en del fejlkilder, og nogle af dem kan være ret store. Der kan gå for lang tid mellem kastene, hvis vi taber den, eller hvis den flyver væk. På samme tid så startede vi med at kaste den for 3 meters højde, og det duede ikke, fordi flasken gik i stykker, det var lidt for os. En anden stor fejl var, at vandet, det var 6 grader varmt, og rummet var 20 grader varmt. Så derfor så bliver der tilføjet en hel masse varme til det, så derfor så kan vi ikke måle det lige så præcist. Hvis det skulle have været helt rigtigt, så skulle vi have, haft vand, der var lige så koldt som rummet, eller rum, der var lige så koldt som vandet. Jeg tror, det er nemmest med vandet. Så er der også vores hænder. Fordi vi jo løfter den op og rører ved den hele tiden, så overfører vi en lille smule af vores 37,3 grader varme ind i den her ting. Ja. Vi har også lavet en fejl med vores graf. Vi antog på grund af vores lidt mindre udvalg af data, der troede vi, at det ville være en lineær ligning. I virkeligheden skulle den have været eksponentiel, fordi du kan jo ligesom ikke bare kaste ned på jorden, og så lige pludselig, så får du bare 3000 grader varmt vand. På et eller andet tidspunkt, så runder den ligesom af, og kan ikke blive varmere. Ja, så derfor så har vi også lavet en fejl ned i vores lille lineære ligning der. Metodiske overvejelser. Vi har brugt en deduktiv metode, fordi først så fandt vi på en hypotese, så lavede vi et eksperiment, der kunne bevise vores hypotese, og derefter havde vi en teori. Vi kan så sige, at vores teori var jo så forkert, fordi vi lavede den her store fejl med, at vandet var ikke lige så varmt som rummet. Ja, noget teori bag det her. Bare lige lidt. Vi gik ud fra, at vi ville kunne overføre energi fra potentiel til termisk, til varmeenergi. Og det brugte vi ligesom ved at løfte den op, så den var det der potentielle energi, og så lige give den så lige skubbe den ned, og så falder den potentielle energi, men den bliver så omdannet til kinetisk energi, fordi den bevæger sig meget hurtigt, og når den så rammer jorden, så falder den kinetiske energi, og så stiger varmeenergi. Og det er ligesom det, princip vi brugte her. Og som I nok kan se, så hvis man skulle have noget at varme det op på gøre en rigtig forskel, så skal man eddermame have kastet den mange gange, før der rigtig sker noget. Ja, det var min NV-rapport.